Det her, det er det helt nye påskeæg i Gorilla Tag. Så de første to i Forest. Altså, den første, og I skal huske, det er, når I kommer over til æggene, for eksempel den første, den er her i, så skal I trykke på den, så den siger en sjov lyd. Og så er den klædet. Det er det, I skal huske på. Den anden, den er herovre ved det grønne æg. Altså, lige her, det der er grønne æg. Her er det. I går ind her og trykker på den der, den er lige bag græsset her. Det er rimelig svært at finde. Ja. Næste æg, der skal faktisk ind i canyons. Den her bliver lidt svær, fordi der skal du faktisk op og klatre på ting. Altså især for nye spillere. Så som I kan se, det er nemt at spotte ved den. Den er oppe ved et kæmpe store påskeæg her. Det blå påskeæg. Så sidder den lige her. I den her. Bare tryk på den, husk lyden igen. Den skal ikke kunne høre. I går ned her. Der er endnu et mere. Inde lige her. Se, lige der. Lige der. Der var et mere. Okay, perfekt. Den næste er her i beach. Så det gør. Den her bliver sådan lidt svær. Der skal I faktisk se, hvor den er. Hvad er det? Røvler om. Det var jeg så ikke så god til. Men den første er i hvert fald lige her. Den her chokoladekanin. Lige her. Igen, tryk på den, husk lyden. Og når jeg der er 8 æg i alt. Så 2 i hver map. Eller ikke i alle maps i Gorilla Tag, men altså de maps jeg viser her. Se, den sidste her i beach, den er nede i vandet her. Det er den, jeg mener, der er svær. Vi skal svømme hele vejen hernede i bunden, og så skal I se den lige der. Den er lige der. Under alle de her æg i skibet. Lige der. Igen, husk lyden. De næste 2 æg, de er Metropolis, eller hvad man nu hedder, en kæmpe stor by her. Den her, den skal faktisk rimelig langt for at kunne få den. Det burde være herovre. Ja, lige der. Man kan lige se den op på de her 3 store æg der. Okay. Jeg hader det der. Se. Lige her. Der var det ene æg. Det andet æg er sådan lidt mere svært i det, men altså, så er det rimelig nemt at få. Så det I skal se efter, det er 3 æg på en bygning. Jeg tror i hvert fald det er 3. Lige der. Ja, perfekt. Se, lige her. Så hvis jeg lige går herned. Okay, så når I kommer op af City igen, så er der nogle Cosmetics herovre, men dem her der nye. For eksempel, den her er gratis, den gør ikke rigtig noget. Den her, ligesom den her lemming-statue der, lad mig lige vise jer den. Jeg har den på lige nu. Det er ligesom den her, ligesom den her, bare i stedet for lemming, så er det med æg, og der kommer mere sådan glim ud af dem. Der er heller ikke den her, de her 2 poter på. Sådan. Ja, det problemet med den her lemming-statue, den var gratis. Den har kostet 2.500 shiny rocks. Du skal betale for at få den her. Men det var alt. Min første longform video. Jeg håber I kan lide den, og vi ses næste gang. Bye bye.